Hej og velkommen til den her video. Vi sidder lige i bussen, ikke også? XD. Og det er fordi, at vi vil gerne lave en Q&A. Så spørgsmålene, de skal stilles hernede. Dernede i kommentarerne. I kan også, Lasse? Nede i blodrøven. Yeah. Det er det. Så håber du gerne vil stille et spørgsmål. Så laver vi en Q&A. Husk at subscribe og like.